Hej med jer derude. Og tak fordi I tænder for mig og gerne vil se nogle nyheder fra Nordic Anglers. Det er jeg da glad for. Jeg vil gerne vise jer noget sejt. Noget rigtig, rigtig sejt, som jeg faktisk har gået og rodet lidt med og brugt her på det seneste. Den bedste måde at vise det på, det er faktisk ved at vise, hvor sejt det egentlig er. Det her, det er nogle nye solbriller, som jeg har fisket i, men som vi også har valgt at tage ind i butikken. De hedder Baiyo, og de er, eller ja, på en eller anden B-A-J-I-O. Baiyo, siger vi. Eller Baiyo, eller andet. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Men det er enormt lækkert lavet i hvert fald. Og når man køber sådan et par briller her, det er heller ikke de billigste briller i verden, det skal siges, men så får man sådan en fin lille kasse her, og så er der alt muligt lækkert gøjl og gak herinde, og ting og sager, en lille pusseklud og sådan noget hernede i. Det er jo alt sammen meget fint, at det bare føles som ypperlig kvalitet og lækkert, når man pakker det op. Det synes jeg personligt er dejligt. Så etuiet her, det er faktisk lavet i sådan noget kaktuslæder. Det hedder det. Jeg ved ikke, om de har taget læder fra en kaktus eller hvad, men det hedder kaktuslæder. Det føles i hvert fald mega nice. Men det, som er det allermest nice ved dem her, det er, hvordan de her, de sådan rent faktisk sidder på en og føles og sådan noget. Det her det er den model, der hedder Vega. Og det er sjældent, jeg har haft et par briller på, eller faktisk ikke før haft et par briller på, der sidder så utroligt godt. Jeg har været utrolig glad for min Smith Action Optic, som det hed i gamle dage, Guide's Choice. Den sad sgu rigtig godt på mig, men den her, den sidder endnu bedre. Og det, som er endnu vigtigere, for mig i hvert fald, det er, at de farver, de har valgt på de glas her, de bare er fuldstændig spot on. Den gule her, som er det, den er. Jeg har aldrig prøvet at have en polbrille, der, hvad skal man sige, tager så meget lys, men stadig lukker så meget lys ind, som den gør. Nu kan jeg sidde her i et relativt mørkt lokale, så når jeg kan se alting fuldstændig knivskarpt. Så Baiyos gule glas er simpelthen uhørt fede til de danske forhold, fordi du kan have de her på i ekstremt langt ind i, hvad skal man sige, tusmørket om aftenen. Eller starte de helt tidlige morgener med dem på. Fordi de simpelthen bare er så fuldstændig eminente til både at selvfølgelig tage refleksionerne fra vandet og sådan nogle ting der. De sidder skide godt. Samtidig så er glassene her i bare virkelig gode. Der er en lang række af sådan nogle vilde specifikationer og alt muligt gøjl og gak. De har skrevet en lang liste op og liste ned med alle mulige ting og sager. Det er jo meget fint. Det samme har Smith og alt sådan noget med chroma pop og alt sådan nogle ting. Det synes jeg lyder alt sammen meget godt. Det jeg kan sige, det er, de er virkelig fede her på. Der er et enormt godt polfilter i. Og de tager lige præcis den del af lyset, de skal tage. Så Baiyo, de har erstattet min Guide's Choice, som jeg har haft i 10 plus år nu. Og det er dem her, jeg kommer til at bruge for fremtiden. For dem her, de virker bare. Så smut ind forbi og se det. Vi har ikke taget så voldsomt meget. Jeg har lidt forskelligt derinde. Nogle forskellige farver glas og sådan nogle ting. Men Baiyos gule glas her er altså uhørt fede. Og så er den her Vega helt perfekt til os, som har et hoved, der er en lille bitte smule større end gennemsnittet. Nå, det var det. Nu vil jeg putte dem lige så fint hernede igen, og så skal de jo... I princippet behøver jeg ikke putte dem her i, for de skal sådan set bare ud i bilen, ud i fisketasken, men nu gør vi det lige ordentligt her. Sådan nogenlunde ordentligt. Bum, det var den første ting. Den anden ting er, at vi begyndte at få en kortland. Og det er jo fantastisk, for de laver fremragende viner. Så vi har taget et meget stort udvalg ind af kortland, som nu er tilgængeligt i webshoppen, hvor man kan se alt det her. Det er måske ikke det hele, der ligger tilgængeligt lige i det her øjeblik, den her video udkommer. Men det kommer stille og roligt hen ad vejen, fordi det er et ret stort arbejde at få gjort det her. Nu vil jeg bare larme en lille smule for det. Men Kortland er på vej ind i et rigtig stort omfang, og det er super fedt, fordi Kortland laver virkelig nogle fantastiske liner til en rigtig fornuftig prissætning. Så Kortland i butikken. Woohoo! Også mega fedt. Og ret stort faktisk. Så vil jeg da også lige benytte lejligheden til at slå et slag for noget af det, som jeg for alvor op i tiden. Nemlig smagens dubbinghjul og smagens den her klemme til at holde på fluerne. Hvis ikke I har set den før, så vil jeg bestemt gøre det. Og så at vi har sat nogle Winston-stænger ned. De her Winston er fremragende og fantastiske, i særdeleshed til kysten og til alt dansk fiskeri. Der er en Alpha, som er sat 30% ned, og så en Air Salt, som er sat 30% ned også. Mega fede stænger til en virkelig skarp pris lige nu. Og det er jo altid dejligt, at man kan købe noget godt grej til en god pris. Derudover så har vi fået en hel bunke af sådan nogle her. Det her, det er sådan nogle spægrejefluer, altså rejefluer, som er bundet
bundet på Arix krog, og så bundet med ægte spayfjer. Der har man købt en ordentlig kæmpe portion af fra en grossist, og derfor så kan jeg lave dem til en skarp pris. De koster normalt 49 kroner vejledende udsalg, men lige nu der kan du få alle de her forskellige, nogle der er 2 størrelser, der er 6 og 8 i alle de her forskellige mange farver. Lige nu der kan du købe dem til 30 kroner stykket. Så 30 kroner stykket for en reje, der er lavet med ægte spay på en Arix krog. Det bliver saftsusme ikke billigere. Så stig afsted ind til Nordic Anglers, hvis du mangler at få fyldt din flueboks op, mangler at købe dig en Winston-stang, eller skal have et par nye solbriller. Det var sådan set ordene herfra. Så vil jeg bare ønske dig knæk og bræk derude. Og tusind tak, fordi du så med. Ja, det var lige ordene for nu.